Ja, jeg skal snart skyde. Jeg kan skyde ham derude i højre hjørne. Der er en spiller lige der ved os. Hvor er ved os? Han ligger. Prøv lige at stoppe. Ikke gør noget. Sidder du lige foran mig? Nej, det er ham. Hvad? Det er ham. Okay. Jeg skyder ham. Nej, det gør jeg. Jeg har ham nu. Nu. Slap af. Jeg skal lige se, om han har nogle bodies. Det var da sygt. Jeg troede, det var dig. Nej, jeg så ham komme løbende. Der er en spiller. Hvor Løber er han? lige bag dig. Han løber lige ned igennem midten. Ja, kæft, mand. Hvad laver han? Der er en her. Og ved os? Ja. Lige bag ved mig. Lige bag ved mig. Har han set dig? Nej. Hvad gør jeg? Han er lige bag ved mig. Skynd dig. Han står lige under mig i nakken. Han sidder på hug med hjelm. Skynd dig. Jeg kan ikke vende mig om. Prøv lige at wiggle. Det kan jeg ikke. Han sidder lige bag ved mig. Lige bag ved mig. Han løb. Fuck, man. Det er jo... Jeg sat den på... Fuck. Han er jo træerne. Ja. Jeg har sat den på 500. Han er der endnu. Jeg skød, fordi han havde sat på 500 jo. Fucking lort, man. Jeg havde ham lige på korn. Han løber rundt. Jeg kan godt se ham. Han kommer her. Han er her. Du bliver nødt til at plukke ham også. Ja, jeg skal lige have våben frem. Den vigtige våben frem. Hallo, Karsten. Ja, Han er altså lige hernede ved mig. jeg har skudt ham. Karsten. Jeg skyder helt vildt. Åh. Var det For dig. Nej. Nej. Øj, der var en, der skød efter mig der. Jeg er sådan lidt bagud af den eneste måde, de kan se dig, det er hvis de Øj, sidder oppe på taget. okay. Ej, nej, hvad laver jeg? Det var tæt på igen. Er det dig? Nej, Ja, hvad mener der er tæt på mig her? jeg ligger i et træ. Jamen, det er mig, de skyder efter. Jeg ved ikke, hvordan fanden de kan skyde mig. Jeg ligger der, hvor jeg plejer at ligge. Ja, men her ikke også. Han burde ikke kunne ramme mig. Han har så heller ikke ramt. Øj. Ja, Men det der er mærkeligt, synes jeg, det er, at de kan ramme mig herfra. Jeg skal væk.